Her ses et billede af jorden set fra månen af. Og her er jorden. På billedet kan man se, at solen er heroppe, fordi solen lyser herind på jorden. Ja, der. Godt. Okay, her kan man se månens kredsløb. Og solen den er herover, og det kan man se, fordi så solen den lyser her på månen, og den lyser også på jorden. Og så drejer månen rundt om jorden, og det herovre det er fuldmåne, og de to det er halvmåner. Og så kan man så se med de streger her, hvor meget af månen, der bliver belyst. Okay. Sådan der. Her ser vi et billede af månens akse rundt om jorden. Og man kan se, at den ikke går lodret. Nej, vandret. Lodret. Eller lodret rundt om jorden. Ligesom jorden går rundt om solen. Og på billedet, der er solen herude, og det kan man se på grund af, at det kun er halvdelen af jorden, der bliver lyst op. Ja.